ja, Vinus Bilking, 62 år gammel i dag, og startede min karate 25. januar 1973. Så det er godt og vel 42 år bliver det så. Ja. Og der vil sige, de 42 år, det er hvad det er, men når jeg ser tilbage på dem, så har det været, også når jeg ser gamle billeder, så har det faktisk været 42 år stadigvæk, med en ustyrlig entusiasme, nysgerrighed og ja, næsten virkelig begær for at få noget nyt ind. Og det har så også gjort, at jeg har rejst med det så meget, jeg har. Ikke klar, så ja. Ja, yes, altså hvis vi tager graderingssiden, så er det jo udover alle de forskellige 20 grader, men første dan blev jeg så i det, vi dengang kaldte Budo All Style. Startede i Kyokushinkai under Jørgen Albrechtsen dengang, og der fandt vi også i Aarhus ud af, som der gik rygter om på Sjælland, og der var nogle glidninger mellem nogle fraktioner, blandt andet med Albrechtsen, og det begyndte vi også at fornemme også fra Aarhus, da han kom til Aarhus og træne i vores stue nogle enkelte gange, ikke, og var en Karl Snowski, og vi kunne ikke rigtig, synes jeg, hvad jeg mindes i hvert fald, vi var ikke vilde med ham, men han var jo som sagt guruen, og hvis vi skulle graduere os ind med Kyokushinkai, så var det Albrechtsen, der ligesom stod for det. Så med det opgave, før jeg blev sortbælt, der trak vi os ud af Kyokushinkai-grenen, og så lavede vi så det, vi troede var smart dengang, det kan vi komme ind på senere, men umiddelbart kan det lyde smart som ung karatemand, at man simpelthen tager forskellige stilarter, og så plukker man det bedste ud af hver stilart, og samler i en kasse, og så har man Budo All Style. Og hvis jeg ser efter 42 års træning lidt provokerende på det, så var jeg meget, meget hug på ideen dengang i 70'erne, og synes egentlig, at vi var temmelig smarte ved at tage det bedste for det hele, og så koge sammen. Men to problemer opstod ved at sige, hvem er det, der sorterer i det? Er de autoritære nok? Er de kaperbare nok til at sortere i så stor, hvad jeg har fundet ud af i dag, hvor stor karateverden og dyb den egentlig er? Og så den anden side at sige, at i dag vil jeg provokere så meget at sige, at Budo All Style for mig i dag, det er Budo No Style. For jeg er så meget inde i stilarter, jeg er så meget inde i karatehistorie og kultur, og virkelig baggrunden går mange hundrede år tilbage, så nu kan jeg se fordelene ved, at man både har haft systemer og ikke systemer, men i hvert fald strukturerede forgreninger af kampteknikker, som så i de moderne karate i de senere århundrede her, er blevet kaldt Shotokan, Wado, Gojo, hvad vi har af forskellige stilarter, som har specificeret sig. Og nogle, der så er gået ekstremer, de er så mere gået over judo, kastegrenen, ikke? Og nogle er gået aikido-grenen osv. Men det kan jeg se i dag, at og selv i dag efter 42 år, vil jeg ikke føle mig autoritær nok, eller kapere bare nok til at kunne sidde og vælge og vrage. Det tror jeg ikke, at vi bliver... Jeg har en joke i mit hoved, som en også siger, jamen, hvordan kan nogle mennesker bilde sig ind, at de kan studere hele karateudviklingen, når man i hvert fald bare kunne Okinawa, i hvert fald kan dokumenteres, at den går 1200 år tilbage. Og hvis vi tager Kina, Indien, kampkunst, helt tilbage til Wallamushti, pankration, gamle indiske græske brydeformer, som går langt, langt tilbage. Så hele det der beret, det kan vi jo ikke tage ind i et liv, og så sige, nu har jeg lige 40-50-60 år til at sige, jeg skal sgu lige have styr på det her kampkunstudvikling. Det er naivt. Så vi kan tage nogle dele af det, og så kan vi tage, og vi tager nok det, vi i situationstegn, det bedste. Og det bedste vil jo nok være at sige, at jeg tager det, der ligesom matcher det, jeg foregår og råder mig ind i, af den stilart. Og der vil jeg nok sige, der uden at gå i detaljer der, men traditionelle stilarter, der er en grund til, at de er traditionelle, eller jeg vil så næsten sige, hvis man siger moderne sportskarate, lidt for, noget før det i dag, før det har man ligesom at tale om selve moderne, stadigvæk moderne karate, det vil sige, alle stilarter er blevet opfundet i fra 1940'erne, 30'erne, og så til nogle år frem, der er mange af de her stilarter blomstret op og blevet struktureret på grund af nogle mester og enkelte personer, som blev enige med sig selv og en gruppe måske at sige, den gruppe kata, teknikker, dem sætter vi en snor omkring og kalder os Shotokan og Wado. Og det kan jeg se, at det har sine relationer, fordi selvom de stilarter ikke rummer det hele, hvad vi også kan komme ind på senere, men så har de trods alt fat i en eller anden kæde, som går meget langt tilbage. Og den mener jeg ikke, man kan stå i dag og lave selv. Det kan man sagtens, men jeg mener ikke, man får noget særligt godt ud af det. Jamen, jeg er jo gradueret så, hvis vi... Ja, vi kan bakke og sige, seneste jeg er gradueret her, jeg mener, i 2009 blev jeg gradueret 8. dan. Og når man kommer op i så høje grader, så også for at jeg selv kan føle lidt og sige, at jamen, det er noget, du selv har. Det ser man jo også desværre i mange kamporganisationer, at man kommer så højt op, at
at jeg af samme grund blev brugt i den situation også, at jeg for eksempel blev brugt i, at nogen høje, halvhøje, 4-5 sjæle deres grader, mester dør. Hvad gør de så? Og hvis de stadigvæk godt vil holde en vis kvalitetsstempel på det, sige, jamen, så finder de en, som de føler en anerkendelse ved, og en respekt. Og selvom det så er en anden stil, at jeg så går ind der og sagt, jamen jeg kan godt graduere, jeg siger et eller andet. Hvis det selvfølgelig så bliver så på en slags mine betingelser rent kvalitetsmæssigt, men på deres betingelser rent stilartsmæssigt med valg af kata og kihon. Så det er jeg blevet brugt, men for mit vedkommende også, da min egen instruktør Hans Jebel døde i 2009, og jeg synes det var lidt for mig, men jeg kan se det i dag, lidt panik, fordi der var ikke gået, jeg tror ikke der var gået, jeg kan ikke huske det skarpt, men jeg tror ikke der var gået mere end 3-4, måske 4-5 år fra 7. dan til 8. dan, og det synes jeg, huha, nu bliver vi forpustet, fordi normalt vil tålmodighed og dyd, og jeg vil have haft lidt af fornemmelsen af at sige, for 7. da jeg blev 7. dan, der forventede jeg ikke, og jeg har aldrig gået så meget op i graduering, slet ikke de senere år, men der går som regel 7, 8, 10 år, eller slap der af, som ingen hastværk. Men da det så skete så hurtigt, så kunne jeg synes, det var lidt, men jeg kunne se så, fordi det der skete var, at han lå næsten på, han døde kort efter, han lå på sit dødsleje også, og var ved at være rigtig dårlig. Så det var simpelthen for ligesom at give depression lidt videre, for han vidste i lang, lang tid, der ville Vitus Billiking ikke blive gradueret nogen som helst, fordi jeg var hans instruktør, elev gennem 30 år. Vi havde et meget nær forhold, også vennemæssigt. Så hvis ikke han gjorde det, så ville det ikke blive gjort, så var der ikke nogen til at få min senior elev gjort fra, selvom det ikke er så vigtigt. Jamen du ved selv, som Karl, men det fylder noget alligevel. Vi kan ikke leve af alle vores driver og gradueringer og certifikater, men det fylder noget alligevel i en eller anden profil, og det fylder noget ud af til, hvis folk læser om en og møder en, så vil man så hæve på dem lidt forventningsmæssigt, hvis der kommer en 8. dan dingene. Så det synes jeg egentlig er fair nok, at det pres, det skal være der. Det synes jeg, det skal. Så jeg blev engang Ridsley indstillet mig til den internationale jury, ISA, den internationale jury association, som er ledet af den sidste store giraf, vi har, Hansi Bowles, 10. dan, han er ved at være 70 år gammel, så han er sidste planke der. Og der bliver jeg så indstillet, der er jeg været indstillet, tror et par gange før, det gik stærkt som sagt, så, og han kunne også godt se panikken lidt, så det blev accepteret for højere sted, kan man sige, og så blev jeg så graveret af Resable i, jeg tror 2009 til 8. dan. Men før det har det sådan været mere 7. og 6. også, er jeg også blevet indstillet, men vi har i vores system til og med 3. dan, det kan du blade op på pensum, graveringskrav, og så se lige nøjagtigt, hvad du skal til 3. dan. Men hvad man skal til 4. og 5. op efter, det er helt afhængigt af at sige, der burde man have lært, hvad jeg kan se i dag også, at sige, at nu har du fået 3. dan, du har, nu kommer der ikke flere nye kasser, parader, stød, slag, så kom nu. Nu har du fået noget at reflektere over. Nu har du noget at være selektiv i. Så vælg nu noget, som du synes. Man siger også, at nu har man sagt us, det vil sige, at man har accepteret og fået noget fra sin instruktør igennem så mange år, og blot taget det ind, uden den store måske tilbagebetaling. Og det er heller ikke ideen. Men som man kan læse i historien, der har været mange, der er mange eksempler på, at mange mestre så også har taget deres elever, når de er kommet op på et vist niveau, som måske kan svare til det niveau, man har sat på inden for vores system 3. land, og så simpelthen næsten bogstaveligt talt smidt dem ud i klubben og sige, nu er det tid til, at du skal ud. Jeg kan ikke gøre mere for dig. Du skal ud og bruge alt det, du har lært. Og så møde en judomand, jøde en anden stiler, møde nogle forskellige mennesker, som du så kan trække noget tilbage til klubben eller til den her organisation. Og dermed bytter vi så ligesom lidt af det, der er sket. Men ikke som nogen kontrakt og fast aftale, men og derfor gav man også tit gaver til sin sensei også, og det har man jo, hvad du selv sikkert ved, både brugt og misbrugt, men det kan bruges også i dag. Men i dag kan det virke sådan lidt skævt for mange, fordi vi ikke har den struktur. Vi har ikke det hierarkiske og feudale samfund. Vi har ikke den der. Folk vil kunne få det galt i halsen tit og se, at og det er jeg selv oplevet fra karate tidligere, da vi i 70'erne også fandt ud af, at man kunne slå hinanden med nogle bambuskæber, og så få et eller andet ud af det. Jamen, så smed vi over det ind og tæskede rundt, og da nogle forældre kom ind og så det en aften i Dojo, kan jeg huske, de løb næsten skrigende bort og tænkte, vi var fuldstændig ravensindssyge. Og det ville jeg nok også være lidt tvivlende på i dag, hvis jeg havde en sønnemand eller noget, og smed ham i klubben og tænkte, ah, det kræver sgu en forklaring, det der. Men vi var virkelig halvheldige dengang, og jeg er stadigvæk, synes jeg, men det er jo blevet poleret meget, ikke? Men det der er det fantastiske, og hvis vi lige runder graveringen af, det er altså, og min næste grad, den, jeg har ikke behov for det. Jeg kan ikke mærke noget som helst for at behov at gå fra 8. til 9. dan. Og jeg synes stadigvæk, jeg har nogle år stadigvæk at betale for 7. og 8. Så slet ikke. Men, men,
Men jeg kan selvfølgelig se, at som udviklingen går og træner i 42 år og 62 år gammel, og, altså det er der omkring, at det begynder at blive sådan noget. Men så bliver det også, vil jeg sige, tredje dan, der kan man godt synes jeg være, og hvad er det i vores system? Det kan nemt være 10, 12, 15 års træning, det kan godt tage sin tid, men det er eksternt fixeret, det vil sige, der er mange eksterne slutninger, kan vi komme ind på også med teknikker, men der er meget eksterne, det vil smidighed, styrke. Jeg voksede de første 5-6 år, jeg trænede karate, der voksede jeg 17-18 kilo. Så meget synlige knoger, meget synlige, slå sten i stykker, og vandt konkurrencer og fik en pokal. Det vil sige, der var berettiget nok mange grunde, meget fokus på det eksterne karate. Og det vil sige, det er jo fint og flot, og lad det endelig køre, lad den unge mand blive stor og stærk og udvikle sig og gå og tæske lidt på hele verden. Men det bliver aldrig doen, livsstilen, fordi hvordan bliver livsstilen flettet ind i det? Det har vi nok også, hvad du også, det har vi alle sammen sandt at sige, ej, elitemanden inden for den sags skyld, badminton også, det holder, det bliver ikke en livsstil, det bliver nok 30-35 år, så begynder det at knage forskellige steder, og så må du ligesom prøve at lægge elitekarrieren lidt på hylden, men så stadigvæk uden at gå ned og blive lidt småt deprim over det, så prøve at få de der huller skiftet, fyldt ud med andet. Og er der så andet i karate? Det mener jeg ikke, der er, hvis ikke man stikker næsen frem og søger det. Fordi langt i mange steder, i mange niveauer, inklusive vores eget dengang i Bodoen også, der var ikke andet. Vi tæskede rundt og bankede hinanden, konkurrerede med både hinanden og stilarter, og der var sådan set ikke, og hvor mange, da de blev også 35-40 år, der havde jeg selv nogle konflikter med mig selv, at der begyndte jeg at se mange falde af på de her langtidsskader, og det er jo ikke nogen, jeg ved ikke, hvad man kan sige godt om eliteidræt, jeg vil stadigvæk anbefale det, for jeg synes, der ligger mange dyder i det, og mange værdier, men de er både hårdt opnåelige, og der er ingen ligesom godtgørelser, når man så har måske mistet nogle menisker og fået de albuen, og det må man så ligesom sige, det er en pris. Min egen Anne-Sophie også, som har været en stor karriere også, at sige, jamen der var vi også enige om fra starten, 3-5 år, så er du færdig. Så det bliver aldrig en livsstil, men der har jeg så magtet, og stadigvæk i dag, jeg føler mig lige så kåd og vild med karate, som jeg var, da jeg var Danmarksmester, og jeg vil sige, det at være Danmarksmester, at være elitemand, det kræver rigtig mange års træning, eller daglig træning, men at være 8. dan, og være lidt up front, og studere det, jeg som 8. dan bør studere, det tror jeg ikke, der er mængden af energi og fokus, og det tror jeg ligesom er den samme. Det bør også være den samme, hvis der ligesom er en kontinuerlighed i det. Så går det måske fra lidt selvophøjt, ved jeg ikke, det kan hurtigt komme til at lyde lidt højtidligt, men fra kampsport til kampkunst. Og kunsten har vi måske lidt, den kan vi lidt svært ved at forstå helt at sige, kunst, det bliver måske lidt ufordøjeligt for nogen, i hvert fald for unge mennesker at sige, kunst, det er ikke sgu. Men i mine øjne kan det godt blive lidt kunst i den forstand, hvad jeg selv kan mærke, det fletter sig mere og mere ind i min personlighed, det integrerer sig mere og mere, det er meget svært for mig at sige i dag, hvad der egentlig har præget mig igennem det karatebæreri, jeg har været i så mange år. Når folk spørger om det, bliver min livsstil, så er jeg nødt til at sige, nej, min livsstil er Vitus Bilking, men han går meget op i karate og får rigtig meget ud af at. Og apropos min sygdom, der mener jeg også, selvom det er en hypotese, at sige, lad os prøve at fise ham igennem sygdommen, uden karate, uden den disciplin for det bæreri, men både læger og mig selv er helt overbevist om, at det er en grund til, at jeg sidder i dag også og har overlevet efter så mange år af sådan en alvorlig kræftsygdom. Og man kan sige, knoglekræft og karate har ikke udenbart noget med hinanden at gøre, men man kan finde en gigantisk kriger i begge dele. Meget, meget ondsindet i knoglekræften, kan man sige, men det er stort og udslættende. Destruktivt. Og karatekrigeren, uanset hvor man lægger krigen, men vi behøver ikke at bruge meget tid på at definere krig, det kan vi tage i en enkelt tv-avis, så ved vi også, og som de siger, dem der har været i krig, noget af det første, der forsvinder, er sandhed, og alle de der fine dyder, de er væk på en eftermiddag. Så krig er alvorligt, og det er det, vi så prøver at tage på os i karatens verden og sige, hvordan kan vi imitere krig, så vi ligesom bilder os lidt ind, at alle de der ting er i spil. Sådan, at vi kan prøve at bruge det til at koncentrere os lidt ekstra med, og måske også til at drive os ud over nogle grænser. Og igen, gradueringer, hvad er det for noget? Jamen, det er jo egentlig bare en bekræftelse på, at man er godt på vej, men omvendt er det også med at sige, som vi talte om tidligere, inden vi gik i gang, at sige, at gradueringspresset, det er også en kunst for instruktøren at sige, at der er mange oplevelser af, hvordan vi også graduerer folk, nogen på lang tid, kort tid, men der ligger en rød snor i igen at sige, at vi vil se det ypperste af ham. Om det så ikke er det bedste, det kan blive, men af ham personligt vil vi simpelthen ud at se nogle grænser. Og han skal ligesom helst stille sig det spørgsmål om han kan eller ikke kan, eller vil. Eller der ligger nogle gråzoner der, som jeg mener, vi er forpligtet på som
lav og høj instruktør, men også som 8. dan, at jeg føler mig forpligtet i dag, hvad jeg råber og skriger meget i mine omgivelser, især i USA, at nogen er blevet lidt småbuttet, og nogen er måske også berettigt, det interesserer mig ikke. Men hvis de vil have de mange striver og sidde op front, og hvis man vil have æren af at blive klappet af i tid og utid og anerkendelse, så synes jeg også, man må lide under at sige, jamen, hvis du synes, det er et race at holde dig i form, og holde dig trimmet og up front og studere karate og så videre, jamen, det er prisen for, ligesom hvis det skal balancere. Ligesom vi kræver at sige, hvis du er i gul bælt eller en lav 20 grad, jamen, så skal du lave de og de parader og støde. Det skal du bare. Og til hvilket niveau? Til den instruktør, der sidder for enden af bordet og synes, at det der, det er ikke godt, og det der, det er ikke godt. Så det, du kræver på ham, og det er en gammel enkelt princip som proces, som også foregår i alle busser i erhvervslivet, men sådan er det sgu, og der er ingen grund til at komplicere sådan processer, men det kan være, fordi også vi er opdraget til at sige lidt os i starten, og vi slår op på side 2, side 3, side 4, og så efter i vores system, efter tredje dan, så er der ikke mere. Og så er man måske blevet, det ved jeg ikke, 35 år gammel eller noget, og så skal man selv ligesom til at identificere sig og sige, hvad synes jeg, nu vender vi den mod mig selv. Og jeg ved ikke, vi kommer ind på det, jeg kan lige tage den også og sige, det er en sjov udvikling, jeg har lært også, at i starten, mange, mange år, har man defineret, og det har jeg selv også gjort, karate som selvforsvar. Og den holder vel til en vis grad, og så har man i mange år sagt, selvforsvar mod hvad? Jamen, politiet bruger selvforsvar for at beskytte sig mod en ond mand, træls mand, der kommer faldende, så de kan lige lave nogle teknikker, nogle låse og nogle kontroller. I karate-timerne bruger man også på at sige, hvis der gør sådan, tager en fat i dig der, tager en fat i dit hår, tager en fat, jamen, så kan vi gøre forskellige teknikker, så der ligger noget selvforsvar i det, overfor nogle baryler omkring os, som vil gøre os ondt. Det er jo fint nok. Og det bruger man vel som idé, og som argument for karaten igennem mange, mange år. Og så når man så har, jeg ved ikke, hvor det skiller, men jeg har fundet ud af, i hvert fald efter 42 år, i dialog også med blandt andet Dan Schmidt, som jeg har, en 68-årig, meget høj, meget spændende fyr, også en karatemand, som også træner rigtig meget. Men han har så fundet ud af, at karate er, lad os bare blive selvforsvarsbilledet. Ja, men mod hvem og hvad? Og der bliver det sådan, det kan lyde lidt ironisk, men ja, faktisk har jeg også fundet ud af, ja, nok det største problem i det her karatebæreri. Det er mig, der sådan set er den største hindring for, at jeg virkelig kan få nogle kundalini og se lyset effekter, hvis jeg virkelig vil satse højt. Det er faktisk kun mig, der ligger til grund for det. For jeg tror, vi alle sammen, som karatemand i hvert fald, vi kan godt sidde og virkelig se, hvis jeg trænede sådan og sådan og sådan, så vil jeg blive endnu vildere, endnu bedre og endnu højere, og måske en dag få et lille lys, et glimt at se. Jamen, det kan jeg, jeg har ikke tid. Jeg har et liv ud over karate. Min egen instruktør kunne ironisk sige tit i klubben også i USA, at han var rigtig træt af, at folk havde et liv uden for dojoen. Fordi hvis ikke de havde det, hold op, så kan vi rigtigt. Og det kan vi godt, det kan jeg også godt forestille mig. Så skal du bare se. Men det er jo, det kan vi jo ikke. Vi må jo flette ind i koner og børn og juhu og arbejde. Og det kan ikke lade sig gøre bare lige at flette det sammen. Så det må vi nok leve med. Men jeg kan se det sublime. Og så kan man sige, hvis vi også graver lidt og siger selvforsvar i første omgang. Og det er nok også det, der nemmest at sælge. Jeg tror, det er svært, hvis man præsenterer for en begynder, at han melder sig ind i karateklubben. Hvad får I ud af det? Du kan lære at forsvare dig mod dig selv. Jeg tror ikke, han egentlig vil købe den. Han vil nok tænke, det er derfor. Det er sgu for skørt. Altså, ej, det kan ikke forsvare sig mod mig. Altså, ej, ved lidt. Der må være en. Det må være noget. Og det, derfor tager man den også den bløde version og siger, ej, det er ham derovre, du skal. Du, greb, støde, slag osv. Yes. Men i dag har jeg i hvert fald studeret mig frem til, at karate er ikke engang selvforsvar. Det er i hvert fald min mening i dag. Jeg kan se nogle yderligere dimensioner af det, når jeg har studeret den okinawanske kultur. Jeg har studeret mange af de gamle, særligt 1800 og 1900, lige det år og 100 der var meget udviklende for det, vi kalder hardstyle, det vi ser af karate i dag, og før det også. Så jeg begynder at se, også ud fra hele okinawa-kulturen, en en fredelig kultur, og en der er ude og slås i det, men så går man ned i den dybde, og går langt, langt før sporten, og ned i selve, ikke engang karate dum er endnu opfundet. Det er karate jitsu eller jutsu. Det er et redskab, det er et værktøj. Så begynder det at dreje fra selvforsvar til beskyttelse. Og der vil nogen sige, og jeg har selv haft det en del år at sige, ja, er der nu den store forskel mellem selvforsvar og beskyttelse? Det ved jeg ikke, om der er. Men det, jeg begynder at se, at der egentlig er, det kan man godt opfatte som, at det at forsvare sig selv, det er, hvad det er. Men et eksempel også, jeg talte med en, også som hvis barn var blevet
eller var lige ved at blive angrebet med en stor hund. Og den måde, han tændte af på over for den hund, han kunne for det første ikke rigtig huske, hvad en der foregik, men han fik i hvert fald jaget den hund langt, langt væk, uden nogen form for noget som helst frygge noget. Og bagefter måtte han så sidde og tænke, jeg snakkede meget med ham om det, også i det billede der, at sige, kan vi se nogle dimensioner, nogle forskelle, at sige, hvis vi betragter karate som selvforsvar, eller betragter karate som beskyttelse af noget, der er større end mig selv. Så begynder det at lide noget, for han erkendte også, at hvis hun var sprunget på ham, så var han sikkert også forsvaret sig. Men slet ikke i den grad, som da han så, at hans datter var i en potentiel fare for den hund der. Han tændte, som han sagde i bagspejlet i hvert fald, meget mere af. Han var meget mere også, på den gode måde måske, men ligeglad over for hans egen, altså hun skulle simpelthen, det skulle. Så hvis man også ser det fra Okinawas siden og siger, hvad er det, de skulle gå og beskytte? Jamen, de skulle da beskytte deres lille lokale samfund, deres lille, og i lidt større perspektiv, deres kultur på Okinawa. Den var jo snydt i presse, hvis man ser historien, både fra Japan og Kina. To kæmpe magter, der sådan set kunne krølle Okinawa om deres lille finger og brænde den af på en eftermiddag. Hvorfor gjorde de ikke det? Ja, og en meget hyggelig lille oase at have sådan en mellembufferzone mellem og den store vestlige verden, der kommer på besøg, også ved skete med Perry der i 1863, da han kommer ned. Han kunne sgu ikke komme ind i Japan. Nej, men så kunne han i hvert fald lige tage ned til Okinawa og vente lidt der og snakke lidt med dem. Måske indtage det sidste kejserdømme dernede, inden han går. Jamen altså, der var, og de muligheder holdt de lidt åbne, både for de kineser, det var ikke nogen trussel, jo, hvad havde Okinawa true nogen som helst med. Men så gik de så, og der kan jeg se, i det store billede, der kan jeg se i dag også, at karate nok mere, at det er en beskyttelsesting, kulturelt, og måske bare sådan familiært også at sige, jamen der er simpelthen nødt til, for man diskuterer og siger, hvem beskyttede så alle de her okinawiske krigere? Selvfølgelig beskyttede de kejseren, da han var der. Men mange af de konfrontationer og krig, kan man læse om også, det var indbyrdes. Det var ikke nogen forbrydere, der kom udefra. Det var interne smågrupper, der godt ville lave det ballade lidt, og overfald og forbrydelser og noget. Så det kørte sådan en dag, som det kunne passe. Men jeg kan se i dag, og det er en dybere forståelse, føler jeg selv, at det er måske en beskyttelse af en ordning, der egentlig er etableret. Som en kulturelt stor ting. Og så kan man se i dag, når vi så i dag kalder det ikke bare selv for sig, vi kalder lige for sport. Og nogen kalder noget karate aerobic, nu er vi helt uden over fitnessværk, så bliver det selvfølgelig noget, at man bliver mere og mere, ikke for at kritisere det, men i hvert fald mere overfladisk i betragtningerne af, hvad kampkunst egentlig er for noget. Og så synes jeg, at på kampkunst, kampsport, sport, det er en forenkling, en gren af kampkunsten, for det er meget, meget større. Det er meget, meget større. Og som 62-årig, jeg har været igennem en stor elitekarriere, og det var fint, jeg vil slet ikke undvære den, og jeg tror også, at man lærer meget af den, men den holdt jo for mit vedkommende kun til, jeg var, tror jeg, det ved jeg ikke, midt i 30'erne. Så var der menisker, ømme knoger, rundt i ryggen. Jamen altså, jeg tror, vi kender det alle sammen. Se sporten, badminton, håndbold, fodbold. Der er ikke mange, der runder over de der 30-35 år. Så kan man ikke mere i eliteidræt. Og så må man sgu nyde det, mens det er der. Men jeg kan anbefale det, fordi at komme derop i eliteidrætsniveau, det kræver nogle maneder, nogle kameler og noget. Men det gør det altså også at sige, hvis jeg vil ind i kampkunsten i dag og helt forstå de dybere lag af det, så skal jeg også slås for det. Det skal man. Thank you.